Ayo! Jeg hørte om interessen for noget tid siden og havde nogle møder med trænerne og ledelsen, så lige pludselig så tog det fart, og jeg er bare sindssygt glad for at være heroppe. Jeg er kommet til en kæmpe klub, så jeg glæder mig utrolig meget. Jamen, jeg er den type fodboldspiller, jeg godt kan lide at kombinere med mine holdkammerater, spille højre kant, gå ind i banen, forhåbentlig være med til at lave nogle mål og nogle assist, og hjælpe holdet til den bedst mulige placering i ligaen. Jeg startede i Viborg, hvor jeg kommer fra, skiftede til Heerenveen i Holland som 16-årig, har været dernede nogle år, røg til Sønderjyske i Danmark tilbage igen, og har været der i 3,5 år, hvor jeg så har haft et fint sidste år i Sønderjyske, og er så selvfølgelig sindssygt glad og stolt over, at muligheden med Rosenborg kom, så der vil jeg gerne op. Min bedste kammerat er Kasper Tengstedt, så han har snakket sindssygt positivt om klubben, og jeg snakkede også med ham, da han selv var heroppe, hvor han fortalte mange gode ting om klubben og om menneskerne og fansene og byen, så det var et nemt valg, da det kom på banen. Lige nu er min ambition bare at falde godt til i klubben og lære mine holdkammerater og træner at kende, som jeg også sagde, og så er det bare at få en så god placering som muligt nu og gøre det så godt med mine holdkammerater og virkelig tage klubben til det next level og bygge på og komme op omkring, hvor det er rigtig sjovt at vinde noget guld. Hey, yo!